Goddag og velkommen til den her video. Vi har besøg af min ven Jonathan for min skole og min klasse. Var i anden klasse faktisk. Allerede. Meget XP. Nå, hvor vil lande? Hvor lander? Gå lige ind på mappet. Gå lige ind på mappet. Jeg har lige gjort det. Slet. Men vi har ikke landet på det blå lige nu. Nå, lige meget. Det er lige meget. Jeg skal lande dig. Nej. Ej, for helvede, altså. Ej, det tager sgu for lang tid der. Skal jeg ikke bare tage den der? Land i Mega City. Okay. Så 3 var jeg også lige i bossen, ikke? 48 minutter. Det er lort, Nej, hvis jeg 48 sekunder. bliver dræbt af bossen. Du må godt dræbe bossen, altså. Men hvad med jeg dør? Altså, det er lige meget. Jeg skal ikke overtage ham der. Og der er, som sagde, de gamle spins. Prøv så steger vi lige med en god shot. Shotgun! Det er den nye shotgun. Chest. Wow! En sniper. Et slurp. Du starter ud godt. Med 0 kills, 97 tilbage. Kom så! Ram ham i hovedet. Nu! 55. Jeg pickaxe ham. Det gør jeg. Plejer jeg altid. Nej, ikke! Jonathan, du skulle ikke have ventet. Han er faktisk ret god, når nu det kommer til, at... Jeg er færdig. Du skal ikke dø til noob. Launch det. Ikke tag det der. Ikke tag den. Du skal dræbe ham. Shit. Fuck, det er godt loot. Big Hugh. Drik det. Må lige holde. 78 liv. Og fuld speed. Shit. Der er fight derude. Hvor er de? Der er kun et grønt loot, og så alt er lilla. Nej, der. Det er ham der. Et eller andet med 30. Shit. Nej! Jonathan, vi kan godt tage et game til. Okay. 2 minutter var den. Kun 2. 3 nu. Det kan jeg godt se. Og som set, så giv den her video et like og subscribe. Og abonner. Og så kommer der også flere visninger. Juhu. Og som set, så siger Aslan det der i alle hans videoer. Hvad for noget? Det der. Som set, flere visninger. Nej, det gør jeg ikke. Ej, der er bossen. Vil du have været død der? Nej. Nå, men vi er først lige på vejen igen. Så set, er det så kan solo? man godt sige, at jeg er lidt dårligere end Aslan til Fortnite. Ja. Men du er altså ret god. Ja, jeg tror, jeg får et vinde i den her video. Fordi videoen må kun fare for. Og som regel, at video må kun vare 15 minutter, fordi at det er bare en tid forløb, fordi så skal Jonathan prøve at klare et win på 15 minutter. Det ville være sygt, hvis han gjorde det. Og sådan er det også med mig. Så hvis der er gået 5 minutter i den her video i løbet af videoen, så stopper vi den. Jeg viser lige ham her vores danse. Pizzeria. Hvor vil du lande? Her. Så jeg lander her. Han vil lande der. Som Jonathan Bardutski og... Ej, skal vi lande derude på den der ø? Ja, så gør det. Jeg tror, det er der. Ja, det er det. Så right click over. With a hue winning a hole.
Hvad var det? 0 kills og 99 tilbage, bare roligt. No, baby. What? Der er en til venstre, der er en op over dig. What? Hvad der sker? Du skal nok lige farme lidt mats. Du har 0. Farm noget mats. Godt. Wow. Så. Wow, allerede. Prøv lige at springe en af de der bomber, så publikum eller fansene, eller fansene, publikum kan se det. Og vi tror lige lidt væk. Og så spring den. Skal jeg springe den? Ja. Skud? Nej. Gå over på den lille af. Og så tryk på healed. Amen. Der. Nej. Det er også lige meget. Nej. Det er det. Nej. Hvad er der galt? Så bliver vores video ødelagt. Spring lige den der. Skal jeg gøre det? Nej, hvad er det, jeg skal? Så tryk på. Så skal du trykke på den der. Hvad fint? Den der. Okay. Nej, nu kommer der en. Nej. Nej. Så spring den. Spring den. Tryk på den der. Men kan du ikke lige gøre det? Hvor er den? Shit. Fuck. Du mister liv. Sorry. Hvor meget liv har du tilbage? 64. Der er en, der kigger på nu. 7 minutter, Jonathan. Og 9 sekunder. Så bare lige i det her hus. Og giv et like, tak. Det vil jeg gøre mig rigtig glad. Og jeg er lidt her stadigvæk. Okay. Du til speed. Speed, bro. Speed, bro. Jonathan, du bliver stor og stærk, fordi du spiser grøntsager og bananer. Nej, men du må ikke spise for mange bananer, fordi så bliver du usund. SMG. Jeg har kun 20 skud. Og kun 1 SMG. Okay. Fik jeg lige lidt flere. Der har været en. What? Jonathan? Har der ikke været en her? That you, I don't know. Har du nogen nøgle? Vi prøver lige at vise det til. Nej, det har det ikke. 189 guld. Ja, er det ikke meget? Du må godt bruge dem. Guldet? Ja, jeg kan alligevel ikke lide guld. Bare brug det hele. Skal jeg over i bil? Nej, den. Ja, her. Det var her også, at jeg ville nemme, var det? Jo. Prøv at. Ja. Kom ind. Ah. Stop. 8 minutter. Er det gået 8? 9. Er det gået 9? Mm. Tror jeg skal ikke lige få det igen. Kan du nå at få et win? Det tror jeg skulle. Så det er lige, hvad det skal. Der er 60 tilbage, og du har fået et kill, så... Shockwaves. Tror jeg, skal vi gøre. Og Storm er på vej. Hvad skulle vi gøre det der? Var det ikke bedre, Aslet? Jo. Tag minisene. Der er minis. Ja. Så lige Højre. en match. Hvad ved I, Aslet? Der er flere. Højre. Er det her en god shotgun? Ja.
Se mig. Må godt købe den der bodyguard. Den der hvide. Tak. Yes. Shit. Og altså. Gold. Du må godt købe bodyguarden. Er det den der? 10 minutter, 11 minutter. Tiden går hurtigt. Ja. Gå ind i zonen. Ja, men... Altså boblen. Der. Ja, men Aslan, vi kan også bare lige gøre sådan her. Eller, det gør vi ikke lige nu. Skal vi lige poppe sådan ud? Hvor er han? Han har fået en crown. Hvem? Ham her? Nej, Hvem så? nogle andre. Jeg tror, vi skal have et byggefight lige om lidt. Skal vi gøre det? Nej. Hvis jeg kan finde en. Der er en ny bil. Gå over til den. Ja, det er den der taxi. Jeg går over til den. Nej, det er pizza eller sådan noget. Ja. Men Løb, spring. Hvorfor? Du er fuld. Prøv lige at køre så hurtigt du kan. Hvad er det, der er foran? Jeg kan ikke køre så hurtigt. Wow. Kæft, det er en pizzabil. Der er gået 12 minutter, Jonathan. Skynd dig. 13, 14, 15, 3 minutter tilbage. Er den her bedre dig igen? Og der er 39 tilbage. Jeg tror sgu ikke, du kan nå det. Hvor lang tid er der gået? 12 minutter. Tænk, Og nu er der gået 13. var det ikke mig, der lavede det der? Der er gået 13 nu. Og et sekund. Nu er der 2 minutter tilbage. Nej. Skal vi ikke sige, når vi er nået til 14, så skal vi... Nej. Kan vi ikke sige, når vi er nået til 14 minutter? Mor, må den kun vare 15 minutter? Må den kun vare 15 minutter? Hvis den er 16, må den ikke være det? Må den kun vare 15 minutter ind? Okay. Jonathan, når det er 14 minutter, så stopper jeg den. Ja. Du kan ikke nå det. Nu er det 13 minutter og 53. Du når det ikke. Nej, er det ikke lige meget. Men Asli, kan du ikke bare lige lidt mere? Nej. Nej, fordi der er 14 minutter nu. Okay, lidt mere. Når den er nået til 40, okay? 14 minutter og 9 sekunder. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 50, 36, 37, 38, 39, ja. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47.